Her står den famøse Trabant så. Den er gemt af vejen, men den er ikke glemt. Og vi kan se, at siden sidst den havde de der spraglede klovnefarver, så er den blevet malet tilbage til sin oprindelige papyrushvid. Men hvorfor står den så her i garagen og er ikke blevet lavet på og arbejdet videre på i løbet af de sidste 6 år? Det er simpelthen fordi, desværre, så er det kommet nogle nye regler for, hvad for nogle krav en konverteret elbil skal leve op til i Danmark. Og det har gjort, at det nærmest vil være umuligt for mig at få det her projekt ud på de danske veje. Så derfor så har jeg lavet en underskriftindsamling for at prøve at få reglerne lavet om. Og jeg har også allerede sendt dem ind til Trafik- og Byggeriministeriet, som det åbenbart hedder nu, for at få reglerne lavet om. Jeg laver selvfølgelig et link i videoen her til underskriftindsamlingen, som I meget gerne må gå ind og skrive under på. Så vi kan forhåbentlig få nogle konverterede, dejlige, billige elbiler ud på de danske veje. Vi kan lige tage et kig ned i motorrummet, hvordan det kommer til at se ud nu. Ikke en stor forskel af sidste gang, jeg lavede en video om den her bil. Kom lidt spindevæv siden sidst. Kostov-motoren er her stadig, og den oprindelige Trabant-gearkasse. Stadig bart og nøgen herinde. En af de virkelig sådan irriterende og stringente regler. Det gør det svært at få en konverteret elbil ud at køre på vejen i Danmark. Som det blev lavet her i forbindelse med det her nye lov, det blev vedtaget, mens jeg var ved at bygge på det her projekt. Det er, at foraksen og bagaksens midte må det ikke stikke noget af batteripakken ud over. Det begrænser virkelig størrelsen på min batteripakke. Så en anden ting, det er også den mængde af godkendelser, som det skal til. Det gør, at de fleste registreringer af en konverteret elbil koster i omegnen af 100.000 kroner. Fordi de simpelthen er så mange prøveinstitutter involveret. Det er jo helt vanvittigt. Sådan nogle lignende regler har man jo ikke i Tyskland eller forskellige andre steder, hvor der også kører konverterede elbiler rundt. Så derfor så har jeg lavet den her underskriftindsamling. Og indtil at vi kan finde ud af, om den måske kan bevirke en lovændring, så kommer elbilen desværre ikke ud at køre, og så gider jeg desværre ikke at bruge flere penge i at få den bygget færdig.